Længere op. Længere op. Længere op. Det var den første side. Så det er helt op for helvede. Nej, det må man så er det bare. Ej, det er Mercedes-Benz 300T model diesel. T forstår 20. Nej. Der står det momenter. Skulle da ikke tydeligt gætte? Deutschland. Nej. 800 euro. Så kan jeg huske det. Gebraucht. Ja. Deutschland über sich. Eine blaue Mercedes. Eine blaue Mercedes. Ja. EM, det tror jeg det. Det er bare. Hvad fanden skal jeg gøre med det? Hvor skal den køre? Kan bilen køre den? Det tror jeg